fortæller om Clayton Christensen model. Oppe i øvrigt, så har vi performance, altså ydelse. Og så exakt, så har vi time, og det er tid. Vi har så valgt at tage et eksempel med bevarende, der har vi Saving Super, som har den der rigtig god kvalitet, som vi prøver at gøre bedre og bedre og bedre. Og så har vi så omvendt, som er en nummer 1000 for eksempel, fordi det er her med discount, og det er det her med, de starter hernede. Og de har set nogle kunder her, og så begynder de først til at få øje på dem, fordi med tiden bliver de bedre og bedre og kan se, hvordan de skal angive det her. Og så heroppe i high, så betyder det, at de får alle deres kunder, som de har nu, og de, at alle er tilfredse med dem, fordi de leverer simpelthen så godt til den her discountpris. Tror du det?